smule, men det er sgu da lige meget, men dræber vi lige ham der igen, den der nuben. Oh my god. Godt. Ja. Hacky sick. Ja, det er det kraftedeme. Kræver lige ramme, ikke? Jeg nåede lige at spise et nej. Fuck. Nej. For helvede. Ja, du skal fucking. Okay. Kit ROMKUGLE plus 1. Ja. Ja. Sådan vi gør det. Du igen var Jeppe. Jeg tror nemlig gerne du vil. Du er nærmest alt for let at dræbe. Så hvorfor går du hovedet buffet, hva? Hvis vi lige nakker mig de her gange her. Au, nej. Hallo, I skal ikke dræbe mig vel, mand. Er I dumme? Er I dumme i jeres ansigt? Så I det? Ja, vi så det. Skal du dø? Oh my god. Combo. Nå. Skid start. Og tager vi bare. Det er lige meget. Hvad så Jeppe, din noob? Du dør bare. Og hvis folk de slår af hacker. Jeg har en YouTube kanal. Kan I se noget form for hack? Nej vel? Det er godt. Se ham der han hacker. What? Ja. Nej, hallo. Freaking optager det her shit, så skal jeg sgu ikke grab mig, vel? Ja. Jeg tager bare sådan noget nye fra mig. Jeg vil ikke bare tage på at tage sådan noget nye fra mig. Split 2. Dum. Bare penalty split. Så bare tager det bare væk. What? Har jeg ikke andre gode sværd? Jeg tør bare ikke helt at use. Nå. Så user vi bare det her lortesværd. Og som sagt, I will only use this because. Hey. Rolig nu. Rolig nu. Hov, der er han. Nej. Hallo, de timer for helvede. Nej, hallo. Hvad fuck i helvede har jeg gjort dig? GG. Ja. Fuck. Det var lort. Kids ROMKUGLE plus. Ja. Nå. What? Nå, nej. Så er det sgu bedre.
her. Se. Sådan der freaking hack. Kan du se? LOL. Ja. Men jeg tror heller ikke, jeg vil lave en montage. Så lagger jeg. Altså, synes I, jeg lagger nu? Eller synes I, min lyd er god nu? Eller nu? Eller nu? Eller nu? Ja, det må I så lige selv bestemme. Så må I gerne lige skrive det nede i kommentarerne. Ja. Men jeg stopper episoden nu. Hej.